til hotellet. Og det er faktisk rigtig fint, selvom det er rigtig småt. Det er sådan et badeværelse. Ja, sådan... Bare med glas. Det er lidt skørt. Kan I se det her? Og... Lille bitte rum. Hej skat. Tilbage på hotellet igen, og vi har fået kigget lidt butikker. I hvert fald i Topshop og Primark, og hvor vi mere ved hende, skat? Vi har fået kaffe. Vi har fået kaffe, og nu kører TV'et lige, og vi slapper af, inden vi skal til at have noget øst og noget vin her på hotellet, og så skal vi ud og finde noget mad. Bagefter, og så skal vi vist bare tidligt i seng, fordi vi er lidt smadret, fordi vi er så tidligt op. Så ja, jeg har vist ikke fået filmet sådan helt vildt meget, fordi jeg skal lige øve mig i det. Men det kan være, det bliver bedre i morgen. Og så er vi hjemme på hotellet og hygge og bare slappe af, så vi er klar til en ny dag i morgen.